Kent Andersen, for halvanden måneds tid siden, der sad vi i samme rum og så lodtrækningen til den her runde, I nu har spillet. Der træk I andre lægter, der så du ikke helt tilfreds ud i hovedet, men nu har I slået dem, og hvordan har du så i kroppen i dag? Jeg har det rigtig, rigtig godt, men jeg vil da være ærlig at sige, at selvfølgelig var det bekymret, da det var andre lægter, der kom op, for i min verden var de måske den stærkeste modstander, vi kunne trække. Så, men ovenpå drengenes præstation, først i andre lægter, og så her i aften, så synes jeg fortjent, at vi er videre til næste runde. Kan du komme lidt ind på, hvad det er, du synes, drengene de gør godt i dag? Jamen, jeg synes jo, Anderlecht spiller præcis, som vi havde forventet. Og der synes jeg faktisk i første halvleg, at vi får dem spillet, ligesom vi gerne vil. Og derfor kommer vi i kontrol med kampen. Jeg ved godt, at Anderlecht de får deres muligheder for os at komme foran. Men jeg tror aldrig, man kan holde så godt et hold helt væk. Og så synes jeg, vi var skarpe, da vi selv fik mulighederne. Nu er det godt nok første runde af den her Youth League, som det hedder, men for dem, som måske ikke ved helt så meget om ungdomsfodbold og den her turnering, kan du ikke lige forklare dem, hvor stort er det at have slået dem ud nu, og hvad er det for en turnering, det her? Om det er jo klart, at Anderlecht, som 2 år i træk har været i semifinalen, som altid har været gode til at udvikle spillere, der har det været helt vildt fedt for os at prøve at måle os mod dem og vise, at vi godt kan være med. Jeg synes, vi fik et billede af det sidste år, hvor vi også møder Atletico Madrid, og vi møder Barcelona. Det er jo fedt nok at se, at det næste kuld også er klar til at være med. Og det er jo netop det, jeg skulle til at spørge om, fordi nu der er en 97'er, der er rykket op. I er selvfølgelig nogle af dem med Ries og Nikolajsen her i dag, og Tykosen. Men man har måske været lidt nervøs for at se det udefra, om det så kunne holde i til den her turnering. Hvad tyder det på nu, hvor I så går hen og slår Anderlecht, at de her, der er kommet op, de kan? Jamen det tyder jo på, at de næste, der kommer, også er klar til det. Og det synes jeg også, at de har bevist. I og med de andre udenlandske turneringer, vi har været til, har de vist det. Men derfor er det alligevel noget andet, når du når frem til de her knockout-kampe, så er det lidt noget andet. Men jeg synes, de viser stor modenhed, så det er fedt at være en runde videre. Og næste runde, der venter Malaga, og de er så spanske mestre i ungdomsfodbold dernede. Hvad tror du, der venter der? Ja, der venter højst sandsynligt en lige så svær modstander. Men nu prøvede vi jo kræfter lidt med spansk fodbold sidste år, og havde faktisk sådan forholdsvis gode erfaringer med det. Så nu glæder vi os da til at få toppen af spansk fodbold.